her er Rockwools mængdeberegner, som jeg nu vil vise jer, hvordan man bruger. Her har vi en stålvæg, som jeg nu skal til at bestille materialer til, og det vil jeg bruge appen til. Her er mængdeberegneren. Det første, du skal, er at vælge, om du skal lave en skillevæg, eller om du skal lave en skråvæg, eller om du skal lave et loft. I mit tilfælde, der skal jeg lave en skillevæg, og den er lavet af stål. Og så går jeg herned og tester stolpeafstanden ind, som i det her tilfælde er 450 mm. Isoleringstykkelsen, den er 70 mm. Bredden på væggen, den har jeg målt til 5,20 m. Og højden på væggen, den har jeg målt til 3 meter. Alt hvad jeg nu skal gøre, er at trykke se resultat. Her kan jeg se, at jeg skal bruge 5 pakker skillevægsrebats 1000 x 455 x 70 mm, hvilket svarer til 18,20 kvadratmeter. Beregneren har selv fundet ud af, hvad for noget isolering jeg skal bruge, så jeg er fri for at skære det til imellem stålvægterne. Appen har også en række andre funktioner, blandt andet sortiment, hvor jeg kan få et overblik over alle de forskellige typer isolering, der er. For eksempel til skillevæg, hvor jeg kan gå ind og se de forskellige typer, som der er til, hvis jeg laver en skillevæg med stålvægter, eller hvis jeg laver en skillevæg med trælægter. Der er også en tredje funktion i appen, som jeg bruger, som hedder anbefalede isoleringstykkelser. Herinde kan jeg se, hvad Rockwool de anbefaler ved nybyggeri, som det vi står i nu, renovering eller tilbygning. Og hvis jeg er i tvivl om noget, kan jeg altid kontakte Rockwool her.